I psykologien har der været en forundring over, hvorfor fattige mennesker træffer uigennemtænkte beslutninger. En israelsk-amerikansk psykolog, Eldar Shafir, tog til Indien for at undersøge det. Han havde to intelligenstest med, hvor han så testede 464 sukkerrørsbønner før høsten og efter høsten. Dermed så fik han dem intelligenstestet i den tilstand, hvor de var fattige, og efterfølgende i den tilstand, hvor de var rige. Han fandt, at deres intelligens tilsyneladende steg med 13 intelligenspoint. Eller det viste sig, at intelligensen steg ikke. Han var kommet på sporet af, at når mennesker er fattige, så lever de liv præget af knaphed. Både knaphed på penge, men jo også knaphed på handlemuligheder og knaphed på råderum. Og at knapheden i sig selv gjorde, at de mistede adgang til store dele af deres intelligens, så længe knapheden stod på. Men i samme øjeblik, at man havde fået bekæmpet knapheden, fik de adgang til samtlige kognitive ressourcer. Der tales nu om frisættelse. Og det, der skal frisættes, det er vores kognitive ressourcer. Vi har brug for, at vi alle sammen får adgang til al den viden og al den omtanke, som vi i virkeligheden er besiddelse af. Og det betyder, at der er knapheder, der skal bekæmpes. Det er ikke kun knapheder på tid og på penge, men det er også knaphed på hjælp, knaphed på opbakning, knaphed på respekt, knaphed på råderum, knaphed på restitution og knaphed på psykologisk tryghed til at turde tale om fejl og mangler. Hvis vi lykkes med at få bekæmpet knapheden, så får vi frisat de ressourcer, som vi alle sammen har brug for, fordi der er problemer, der skal løses.